Come on!
Ja,
Ben de özel kendi tüm ya. Gel gel kanka. Abi gel. Abi. Camera, velho, que é que se vai? Você tá cheio! Vamos, vai! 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 Vamos
Come on, come on.
Help!
Armando! Vai,
kuva. Men han ikke er bak. Det var han, der han spillede i går og det. Så piver han jo. Taktisk over eller sådan noget. Han skal også... Rikke kravben. Han skal måske til Irland og arbejde jo. For som hvad? Han ville ikke fortælle dig om den der tag, jeg lavede mod mit. Nede på baglinjen. Nej, hvad for en tag? Detalje. Detalje mod hvem? Mod en mit-spiller. De der FC Mit. Nej, hvem fuck er det? FC Mit. De der indvandrere. Nej, jeg ved ikke. Er det her fra Israel eller? Ja, de spiller over i handen. Nå. Så kan du se den sygeste, jeg lavede var den her. Uff. Men det er Dinho der, eller hvad? Ja, han var helt sat af. Men sit der. Vi har nok lavet den i dag også. 100%. Herude, okay? Ja, jeg følger med. Jeg skal nok også fange det. Det laver ikke, mand. Det er Lad nu.
smasker ham uden. Fik du? Ej, hvor sygt, man. Så fandme meget chill, man. Hvad så? Jeg også skifte lidt, som de vil her? Tror jeg.
Nå, var der ikke mål? Den der, man. Modsat. Yeah.
Ja, det er det, jeg havde. Jeg vil lave den der. Det er for mig en kæmmer, mand. Tryk, mand. Jeg har sagt den dagen, okay? Martin, hvem?